Det vi skal kigge på i dag er den mest typiske fejl i military press. Og hvis Nikolaj han lige foreviser, hvad det er vi helst ikke vil se. Så det er jo det, vi skulle gøre. Det I ser Nikolaj gør nu, det er at albuerne er placeret under stangen i forhold til, hvis du lige holder pause her. Albuerne er placeret tilbage og ikke under stangen, som vi gerne vil have det. Så for at have en optimal kraftoverførelse, vil vi gerne have, at albuerne er placeret lodret og direkte under stangen, for at kunne presse med mest mulig kraftoverførelse direkte op, hvor vi gerne vil have stangen hen. Så hvis Nicolaj han lige udfører nogle military presses nu, så hvor hele tiden, hvor albuerne de forbliver under stangen. Det føles som om, at man trykker albuerne fremad på vej nedad. Det føles lidt akavet i starten, men der er væsentligt mere pres med, at du vil kunne flytte flere kilo, når du lige vender dig til det.